Mit navn er Kieran. Jeg er SEM-specialist hos Veo. I det her afsnit af Viden til Vækst vil jeg snakke om, hvordan du optimerer din virksomhed til lokale SEO-søgninger, så du kan opnå mere trafik på din hjemmeside. Lad os lige starte med at slå helt fast, hvad SEO egentlig er. SEO det står for søgemaskineoptimering, og her går man ind og optimerer på din hjemmeside, hvor målet egentlig er, at man skal op og ligge øverst på Google søgeresultater. Lokal SEO er en gren af SEO, hvor du optimerer din online tilstedeværelse, så du når ud til en relevant og potentiel kundebase i dit lokalområde. Jeg har efterhånden erfaret mig, at alle firmaer, store som små, kan være meget afhængige af deres lokale tilstedeværelse. Om du er maler, massør eller noget helt tredje, så kan lokale SEO-søgninger være afgørende for at skabe trafik til din hjemmeside. Men hvorfor er det egentlig vigtigt at have en online tilstedeværelse, selv i et lokalt miljø? De fleste mennesker bruger i dag internettet til at finde lokale tjenester og produkter. Hvis dit firma ikke ligger i toppen af søgeresultaterne, så går du glip af en masse potentielle kunder. Det hele handler om at forbedre din online synlighed på søgemaskiner som Google, og det er her SEO kan komme dig til gode. Lokal SEO fokuserer specifikt at øge din synlighed i lokale områder, såsom maler i nærheden eller massør i Aarhus. Her er 6 konkrete tiltag til, hvordan du optimerer din virksomhed til lokale søgninger. Et godt sted at starte er at oprette en Google My Business profil. Dette er ofte det første sted, hvor folk finder din virksomhed online. Her skal du sørge for at inkludere nøjagtige informationer om din virksomhed, herunder åbningstider, anmeldelser eller billeder. Andet tiltag er, at du skal have fokus på dine anmeldelser og ratings. Her kan du bede dine tilfredse kunder om at efterlade en anmeldelse på Google. Gode anmeldelser øger din troværdighed og tiltrækker flere kunder. Send et link via e-mail eller sms med din Google-profil for at gøre det nemt for dem. Derudover hjælper anmeldelser også din placering på lokale søgeresultater. Det tredje tiltag er brug af nøjagtige placeringsoplysninger. Det hjælper søgemaskiner med at forstå, hvor din virksomhed er placeret og forbedre din synlighed i lokale søgeresultater. Sørg for at opgive adresser, postnummer og bynavn på din hjemmeside og hold det ensartet på sociale medieplatforme. Det fjerde tiltag er lokale søgeord. Det er vigtigt at inkludere lokale søgeord på din hjemmesides indhold. Det hjælper søgemaskiner med at forstå, hvad din virksomhed handler om og hvor den er placeret. Identificer de mest relevante lokale søgeord og integrer dem naturligt i din hjemmesides indhold. Det øger dine chancer for at blive vist i lokale søgeresultater, når folk søger efter lignende produkter eller tjenester i dit område. Du skal dog stadig huske på at undgå at overdrive brugen af de her søgeord, for det kan egentlig skade din placering i søgeresultaterne i sidste ende. Det femte tiltag, du kan gøre, er at optimere din hjemmeside, så den er mobilvenlig. Flere og flere bruger i dag mobilen til at søge efter lokale tjenester. En mobilvenlig hjemmeside tilpasser sig automatisk forskellige skærmstørrelser, hvilket forbedrer brugeroplevelsen. Overvej at bruge responsiv webdesign og teste af for at se, om det virker på din telefon. Det er vigtigt for din lokale SEO at have en mobilvenlig hjemmeside, da det øger din rangering i søgemaskinerne, og det kan i sidste ende hjælpe med at tiltrække flere lokale kunder. Det sjette tiltag er lidt mere teknisk, og det er nemlig lokale backlinks. For at styrke din lokale synlighed og tiltrække lokale kunder, så bør du overveje at bygge links fra lokale websteder og kataloger. Det kan du gøre ved at kontakte lokale online nyhedsaviser for at se, om de vil inkludere din virksomhed. Det kan forbedre din online lokale synlighed og i sidste ende tiltrække flere kunder til din virksomhed. Så der har du det. Nogle vigtige skridt til at forbedre din virksomheds lokale SEO-søgninger. Ved at følge de her 6 tiltag, kan du forbedre din online synlighed i dit lokale område, samt tiltrække flere nye kunder. Husk, det er en gradvis proces med lidt vedholdenhed og den rigtige strategi, kan du altså forbedre din synlighed i dit lokale område. Held og lykke med det, og god fornøjelse herfra.